Sig det nu. Hvad Gud betyder? Ja, hvad betyder Gud? Det betyder pengefarvet Pinkfarvet. og gulfarvet. Og gudfarvet. Og gudfarvet og pinkfarvet. Og sølvfarvet. Ja. Nej. Kun 2 farver. Kun 2. Okay. Må jeg stå siden af mig? Julia, Ja. hvad betyder Gud? Det ved jeg ikke. Det betyder pengefarvet og gulfarvet. Maja, hvad betyder Gud? Det ved jeg ikke. Det betyder pengefarvet og gulfarvet. Kan du ikke sige det? Nej. Hvem er Gud? Det er vor herre. Ja. Jeg ved, hvad Gud er lidt. Gud er englernes far. Gud er englernes far. Mm. Ja, Gud. Magnus, hvad betyder Gud? Det betyder ikke noget. Ved du, hvem Gud er? Det er englernes far. Ved Gud du, er englernes ved du hvem Gud er, ja, Magnus?